Mums, hva'? Det er onsdag aften i Rockerborgen, og præsidenten Glenn er i færd med at forberede en hyggelig middag til det nye klubmedlem Cliff. Det er noget, du kan lide, hva' Cliff? Med peberbøffer. Er der to, eller hvad der? Er der flere bøffer? Der er altid nøjagtigt 2. Til. Du vil. Bamsen af mig. Kan man ikke dele, sådan at det bliver delt over? Du skal sætte dig ind og passe dit fjernsyn. Hvad siger du, Cliff? Du synes ikke, han skal sætte sig ind og se sit fjernsyn? Bagne. Nu er de snart færdige. De er ved at være godt sigte. Det, der foregår, er, at Cliff og mig, Bamsen og mig, vi skal have en hyggelig middag. Upstairs på mit kontor. Fordi Cliff er kommet i klubben, nyt medlem. Han skal bydes velkommen som en ægte søn i et nyt hus. Nej, Bagner skal ikke være med. Bagner skal overhovedet ikke være med. Klubbens 4. medlem, rockeren Per, venter på bussen. Han har besluttet at købe en brugt knallert, og er nu på vej til Amager for at møde knallertens ejer. Jeg har nemlig i lang tid gået og sådan pusset lidt med tanken om at få fat i køretøj. Det er så sådan en trehjulet knaller, som jeg er blevet meget interesseret i at købe. Så nu skal jeg ud og mødes med Mogens og se lidt på hans knaller. Mogens har sat den til salg til sådan, jeg tror det ligger på omkring 5.500 kroner, da han skriver i den blå avis. Men altså, når det kommer ned til sådan noget med handel, så kan man jo altid få brugt prisen lidt ned, ikke sandt? Så jeg har ikke tænkt mig at betale fuld pris, fordi så kan Mogens stikke sin knald og skråt op, hvis du skal spørge mig. Tilbage i Rockerborgen holder præsidenten en hyggelig middag for det nye klubmedlem Cliff. Men Bagne er ikke inviteret. Ja, jeg tror måske nok, Glenn han har glemt, hvordan det skal foregå i en rockerklub, hvis han tager Preston som der nede, og så tager og spiser peberbøffer sammen med ham sådan en aften der, uden jeg er inviteret. Det var nærmest ham, der skulle, hvis jeg havde været ude i ski eller sådan noget, så er der jo lortestreger i toilettet, så er der ham, der skulle skrubbe det væk, eller slikke det væk måske, ikke? Så ser jeg hernede, men jeg er bi, og han er deroppe, og han er sort. Fanden er det for noget, der udvikler sig til i den klub her? Total apartheid. Og jeg tror fandme lige, at jeg går op på Glenns kontor der, så lige prøve at forklare dem, hvordan fanden det hele hænger sammen. Hallo? Hvad, Bagne? Ja, hvad vil du? Jeg er lined op med rødvin og det hele, hva'? Ja. Jamen, hvad her det? Jeg tænkte på, om... Bagne, det virker ikke umiddelbart som om, at du har noget på hjertet. Det er fordi, der er noget, jeg godt vil snakke med dig om, hvis det... Det må lige blive en anden gang, Bagne. Det kan du da se. Luk døren på vej ud, så snakkes vi ved en anden dag. Bagne. Vi ses, Bagne. Cliff. Nej, det er hun tager, det skal du høre. Så tager hun. I mellemtiden er Per kommet frem til den adresse, hvor han skal kigge på den brugte knallert. Goddag. Goddag. Ja, mit navn er Per Nielsen. Jeg kommer angående, at den knallert, der er til salg. Ja, det er helt i orden. Skal vi se på den? Der står deroppe foran. Ja. Altså, den kører godt og sådan noget. Kører godt? Ja, den skal jo til at køre nu. Men kunne man eventuelt få lov til at køre en lille tur på den? Så? Ja, selvfølgelig. Ja, det lyder dejligt. Var det jo hernede, man tændte den så? Ja. Så prøv trykker tilbage, og så lyn over tilbage. Sådan. Ja, nu kører den. Godt, jamen, så ses vi om lidt, Mogens. Det er helt i orden. Ej, det er virkelig en perle, vi har fået til klubben, Cliff. Tilbage i Rockerborgen er præsidenten og Cliff i fuld gang med deres intime middag. Stemningen er god, og de 2 rockere har masser at tale om. Kom ind. Ja, Bagne. Jeg tænkte bare på, om du kunne drikke en, det grynes. Nej, tak. Så var der en til pres i der. Jeg skal ikke have nogen øl, Bagne. Direkte fra vicepres. Ja, jeg skal ikke have nogen øl. Vi har masser af vin, Bagne. Skål og skiver med. Bagne. Jamen, det er fint nok. Du skal ikke presse mig. Du skal ikke presse mig nu. Nej. Men det er mere fordi, jeg har tænkt på, at... Ja, du skal ikke tænke på noget, Bagne. Du skal bare ikke forstyrre os. Det er mere fordi, jeg har tænkt på at fortælle en vits. En Bagne. En vits. Der er ingen grund til at fortælle nogen vits. Vi sidder og hygger os, Cliff og mig. Det er da en aften ud af helt år.
hvor Cliff og mig endelig kan få lov til at være alene. Han er lige kommet ind i klubben for helvede. Han er prosten. Men Han jeg har ikke ret til at gøre en ski. Han er nede, og han skal ikke se her et banæssauce med peberbøf, når jeg ikke får lov til det. Det er bange for ring, mand. Hvad tænker du, mand? Det er kraftedeme latterligt. Hvad satan i helvede gik der af Bagne? I mellemtiden er Per blevet færdig med sin prøvekørsel af den trehjulede handicap-knallert. Jeg må sige, alt i alt, så må jeg sige, at det er en rigtig fin knallert, så nu må jeg se. Nu kan jeg se Mogens. Skal ind og snakke med ham lige om lidt, fordi at jeg skal ind og se, om jeg kan få forhandlet en fornuftig pris i land. Og der er det jo så vigtigt, at når man så skal til at forhandle priser, at man så har lidt handelstaktik. Så jeg tror, jeg vil starte med at så tilbyde ham 1.200 kroner for den. Ja, goddag igen. Hej. Ja, nu har jeg været ude på en lille tur på den. Ikke sandt, Mogens? Ja, men det lyder jo sandelig godt. Ja, men jeg må sige, den er jo ikke helt, de penge værd, som den er sat til salg til. Er det ikke det? Nej, men Mogens, jeg vil give dig 1.200 kroner for den. Det kan der ikke være tale om. Nej. Det kan der ikke. 1.200 kroner. Det kan der købe en gammel Puch Maxi for. Men Mogens, så vil jeg tilbyde dig 4.000 kroner for den. Nej. Jeg vil have 6,5. Men Mogens, kunne vi så sige, at du fik 5.000 kroner for den? Nej, jeg vil have 6,5. Ja, men Mogens, det er jo mange penge. Hvor tids Danmark, så tror jeg sgu ikke, det er så værst igen. Ja, så kan du få 6.500 for den. Det er top. Lad os give hånd på det. Nej, det gør Du du kan ikke. overhovedet ikke bestemme, hvad jeg gør. Nej. Det skal jeg nok selv finde ud af, for jeg er et vildt menneske, der har min egen... Ja. Som har min egen måde at være på! Men det er rigtigt, Bagne. I Rockerborgen er Bagne blevet meget jaloux over Glens særbehandling af det nye klubmedlem Cliff. Derfor har han låst sig ude på toilettet og vil ikke komme ud. Jeg siger nej til det, og jeg ikke fandt det! Bagne. Det ørerne, mand! Det er fandme lige mig. Han er fuldstændig ude af den. Han er blevet så jaloux over det, der skete derinde med Cliff. Han tror bedre, jeg kan lide Cliff, end jeg kan lide ham. Det er fuldstændig ude i hampen. Bagne, jeg kan ikke bedre lide Cliff. Jeg kan sgu lige så godt lide dig. Du er lige så meget et guldæg. Nå, men se du så, er du midt og med, og jeg må ikke få nogen pomfritter og noget banæssauce. Bagne, det er da den slags, der sker. Jeg til klubkassen, mand. Det kan være, jeg ringer til en af mine kammerater. Nej, prøv lige at høre her. Bagne, prøv lige at høre, hvad jeg siger til dig. Jeg prøver sgu da på at være ordentlig over for dig. Jeg ved godt, det handler om følelser for helvede. Per har omsider købt den trehjulede handicap-knallert og er nu på vej hjem til Rockerborgen. Ja, jeg må indrømme, indeni der er meget stor mørke lige nu. Så et stor knude af sorg over, at jeg har lokket mig til at spendere så mange 1.000 kroner på sådan et stykke ubrugeligt skrammel. Jeg må sige, at jeg er meget skuffet over hele verden, hvordan den kan tillade sig at behandle en på sådan en drægtig vis. Ja, jeg må sige, sådan nogle typer som Mogens, sådan en blodsuger, som kun er ude på at udnytte sådan nogle svage individer. Nu bliver jeg nødt til at komme hjem, og så må jeg lige sætte mig ud og ryge en pibe hash og få det hele lidt på afstand, fordi at jeg ved ikke, hvad det kan ende med det her. Det er jo jeg er fuldstændig ødelagt alle mine drømme for resten af min fremtid. Bagne, jeg skal fortælle dig en historie, hvis du vil høre den. Jeg giver ikke høre nogen historie. Der var engang en far, som havde 2 sønner. Tilbage i Rockerborgen er Bagne stadig låst inde på toilettet og vil ikke komme ud. Bagne, du skal prøve at lytte efter. Jeg har historier. Han havde 2 sønner. Jeg har historier. Ja, den ene var stor som et bjerg, og den anden var hurtig som et tog. Det, der betød noget, det var, at han holdt lige meget af dem begge 2, Bagne. Luk døren op. Ja. Hvad? Hvad kigger du på, mand? Cliff, du skal ikke stå og kigge på ham.
Vel? Sådan, det var fint. Lad være med det der! Lad nu være med at filme ham. Lad nu være med at filme ham. Lad nu være med det! Han er helt... Lad nu være med det der! Få dem til at gå væk! Få dem til at gå væk! Bagne, stille og roligt. Stille og roligt. I skal gå væk nu. Gå væk med dig. Nu beskytter jeg mine venner her. Så tror jeg, vi er færdige. Hvad? Var det ikke bedre? Er du ikke glad igen, Tom? Vi fik snakket tingene igennem. Det er sgu det handler om, Bagne. Skal vi gå ned og se en videofilm? Hvad? Skal vi det? Hvad skal vi se for en? Skal vi til Robocop? Vil du gerne se noget med nære, eller hvad? Bagne. For helvede da! Du skal bare... Hvad fanden laver du, mand? Nej, nu må du ikke misforstå det. Undskyld. Så kan du lade være med det! Sådan, nu går det op. Nu skal I se, det er jo mine drenge. Ja. Det er jo mine gode drenge. Ja. Nu skal vi ned til videofilm og hygge os. Ja. Så bliver det en god aften alligevel. Jeg ved ikke, hvad det her det kan ende med. Det er jo en frygtelig fejltagelse, jeg har begået med det her køb. Ja, det kunne godt ende med, at man fandt Per liggende i et badekar med iturevne håndled. Så helt død og forblødt af selvmord. Rockerne i morgen. Se med, når Glenn finder en kattekilling.